Og godmorgen. Dagen er simpelthen 10 minutter i 8. Jeg har været vågen 20 minutter. Jeg tror, jeg skal rende mit hår. Men det er blevet fredag. God fredag, god weekend. Det var godt nok meget video, jeg fik optaget i går. 25 videoer. Ja, det er... Men jeg tror, jeg bliver klippet her snart her. Jeg skal vist også lige bade og have mig en barbering her. Jeg bryder mig ikke om... bryder mig ikke så meget om skæg. Jeg kommer nok ikke til at få fuld skæg. Det gør jeg, hvis kun hvis jeg bliver sådan rigtig gammel og ikke overgår at barbere mig mere. Men det var sådan set meget interessant at kigge på alle de der dyre ejerboliger i København. Det er lige fra et etværelseslejlighed i Brønshøj. Til 475.000 kan man få et etrumsbolig i Brønshøj op til 25-30 millioner på H.C. Andersens, og inde i Pilestræde kan man få 300 kvadratmeter til, jeg ved ikke hvor meget, 30 millioner eller sådan noget. Så der er lejlighed i København for enhver pengepunkt, men der er mange lækre boliger i København. Men der er jo en mærkelig måde at blive rig på, det er bare at købe en toværelseslejlighed. Jamen alle, der bare købte en toværelseslejlighed her i nærheden af København, de sidste 20 år har ejet sådan en, er jo blevet millionær. Så der er altså mange, der er kommet til godt med penge her i Københavnsområdet. Det er alle, der bare arbejder, der ejer en bolig her de sidste 20 år, har jo simpelthen kommet til mange millioner der, sovende. Ved at bare eje en bolig, det er bare en to-rums bolig, så har man været mange millionær. Der er stedet 2-3 millioner, nogle to-rums boliger på Østerbro, der ligger godt, nogle af de to-rums boliger, der ligger godt og kunne købes for lidt under 1 million kroner for 15-20 år siden. Og de koster så 3-4 millioner i dag. Så det er jo selv nu ikke kun lejlighed, jeg kigger på. Så med dem, der har købt huse, er jo nok stadig mange gange over dobbelt så meget. Ja. Noget med lejlighederne er bare stedet noget med 30% på lidt over et år. Her i Storkøbenhavn, det er jo mange penge. Ja. Men det skulle den her video give. Ha' en god fredag, en god weekend. Så jeg vil bare lige lave en video. Jeg skal have vasket op, og jeg skal bade og barbere, så det gider jeg ikke lige nu klokken 10.08. Så må jeg lave nogle flere pastaskruer eller sådan noget. Jeg kan også prøve at koge noget ris, og så tage hul på min tamari her. Nå, jeg har kartofler også. Jeg har friske kartofler, ved du hvad. Det skal vi så også have spist. Kartofler på sovs. Det gør jeg så ikke lige nu, men jeg må se, om jeg kan grave en medisterpølse frem. Jeg tror ikke, jeg har nogen. Jeg tror, at min mor har en med der. Nå, det skal vi så i hvert fald bruge en brun sovs på. Det er de der friske kartofler, det havde jeg ikke lige set. Jeg har ikke spist nogen som helst af de æbler her. Yes, bare en kort video. Kan I have en god dag. Godmorgen.